skal lade være at springe alt i luften. Oh. Jeg har bare eksplosivt alle vejen. Jeg var bare creeper, jeg synes, jeg var helt vildt. Det var det. Vi faldt ned fra himlen også. Åh, oh, de tre! Det er kun en, det er kun en. Altså, der er, altså, vi var da rimelig langt ned, I guess, fordi jeg finder jo meget lava over det hele. Jeg faldt bare ned. Åh, creeper, løb! Okay, den død. Oh my god. De flyver bare herned, mand. Ja, ja. Jeg kunne lige lave nogle få brød, som jeg kunne. Åh nej, jeg har ikke sovet noget tid. No, flygt! Run! Jeg kommer ned! Jeg skal sove! Run! Jeg synes, at jeg hørte det mærkelige lyd. Ah! Den kommer! Skyd pil på den! Jeg skal sætte 21, jeg ved ikke, hvor mange jeg har. 1, 2, 3, 4... Åh, jeg blev skudt op, okay. What the fuck? Det er bare meget vildt, så... Oh shit, du skal efter mig nu! Hvorfor? Okay, fuck det. Punkt den af, bare med buen. Nu er den væk igen. Ja, jeg tror, jeg dræbte den. Oh shit. Good luck. Jamen, jeg Hvad? Sæt den ned i water source, jeg har ikke nok vand. Du skal ned i vand. Ja, jeg skal sgu ned, mand. Jeg har fandme ikke for at sætte vandet færdigt, jeg har kun 4 spande. Kom nu bare ned, det er klart. Skal du ikke fjerne det nu? Skal lige til, når der er en blok tilbage. Hvad? Lanes? Det sagde du alt for sent. Slidt til så ødelægger du mig. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Så det her, det er 24.